jeg skyder dig, så er du død ud. Men du er ikke død, nej. Nej, the shooter is not dead. Yeah, the shooter is not dead. Okay. Your teammate is. Your teammate is. Yeah. Nej, sådan har de andre heller ikke spillet med det. Det er din teammate. Hvis, du, hvis din teammate skyder dig, så er det dig, der er død om at gå ud. Det er godt, jeg har varmet mine ben op, hva'? Det er godt, jeg har varmet mine ben op. Cirka 20 meter, Anders. Anders, vi har dem ude i åbningen for etteren, der sidder en gang. Jeg prøver at presse dem indenfor, så. Og helt over venstre, frem venstre. Op i vinduet, op i vinduet. Og prøv at rykke frem til næste grønne, så. Vi har noget på venstre, vi har noget på venstre. Rykker bagom. Rykker bagom, rykker bagom, rykker bagom. Han rykker helt ud venstre, han rykker hele vejen bagom, hele vejen bagom. Han kommer bagfra nu. Ja, sidder jeg. Har vi flere bagfra? Jeg har ikke. Ja, ramt. Jeg sætter tre kugler bryster på ham, og så skyder mig to gange ned. Hvor er Michael henne? Den.
think you got me first. Actually. Yeah, okay. Anders, hvor er du henne? Fedt. Er de i venstre side? Ja, de er i venstre side. Fint. Ude mod etteråbningen. Kan du ikke høre, når jeg siger noget? Jeg er stadig ude i hjernet. Jeg rører frem til næste. Pis, mand. Satans, Anders, mand. Jeg har lige tabt en derude. Ah, ramt. Satans, mand. Okay, go. Følg med her, følg med her, følg med her. Okay. Ellers er der kommet nogle huse. Skal vi ikke rykke to gange den her vej hen? Ja, lige skulle på bunkeren her. Jeg ved ikke. Vi kigger mod deres egen skov. Fjenden. Nå, fuck, jeg så rykker bare tættere på, at man skyder med fæste gang. Jeg har venstre side. Er du klar til at rykke den vej? Det er dommer. Derovre. Har vi noget at rykke op på? Kom. Godt rykket. Lige nu kom længere foran. Der var en, der var mig lige hernede før. Fint. Jeg tænker, vi tager ind i bunkeren her. Ja, og så ind i bunkeren. Og ind i, ja, rundt om højre om. Vi skifter. Måske. Okay, det vi gør. Vi hopper ind i den her bunker herovre, så holder vi den. Ja. Og så står du flaget på bane 3. Ja, på bane 3'eren. Er I klar? Ja. Smooth. Vindue, vindue. Op mod dæk, op mod dæk, nu mere. Vi har egen hævde, egen hævde. Han er her, han er her. Hvem er træeren? Hold dig derovre, hold dig derovre. Fik jeg ham? Fik jeg ham? Ja, han er med. Der er en til. Bare ryk frem, kom frem. Han er op til den lys, op til den lys. Det er slut! Woo! For satan!
Åh.